Så er det tid til at gå i gang med en ny speedbuild. Velkommen til. Vi skal også i gang med en ny uge. Og at den her uge, den bliver fin for mit vedkommende. Jeg har fri, jeg havde fri i går og i dag. Og så skal jeg arbejde onsdag, og så skal jeg arbejde torsdag. Nej, men det er fri torsdag. Jeg skal arbejde fredag, lørdag, søndag. Så den her uge for mig er udmærket, kan man vist godt sige. Men som sagt, vi skal i gang med en ny uge, og det betyder selvfølgelig en ny speedbuild. Og ja, jeg ved ikke, om det selvfølgelig betyder det, men det er i hvert fald det, vi starter den her uge ud med. Og jeg har valgt at lave et lidt mindre hus. Et fritidshus, tror jeg, jeg vil vælge at kalde det, er vi kommet ud med. Og jeg er egentlig blevet rimelig godt tilfreds med det. Jeg tænker, at det er et hus, som en familie kan bruge, eller en enlig simmer måske er nok er bedst til det her hus, da det er rimelig småt, men det er også lidt anderledes, end hvad jeg normalt ellers ville lave. Så for mig der er det her hus egentlig rigtig dejligt. Der er en stor pool og udendørsområde, og så er der så også, der kommer et mindre hus, hvis man kan sige det, som jeg synes passer rigtig godt ind til stedet, for ligesom at dele det her op i to, for det ikke bare var det samme hus, eller et lille bitte hus, fordi jeg kunne ikke få det hele ind i det lille bitte hus, så det bliver lidt en tilbygning, tror jeg, hvis man kan kalde det. Så jeg er vældig godt tilfreds. Jeg håber også, I kan lide at sidde og se mig plapre det næste stykke tid. Ikke fordi jeg har så meget at snakke om. Jeg har ikke oplevet det vilde her i påsken. Jeg har arbejdet i weekenden, så der har der ikke været meget påske. Og jeg har heller ikke kunne være hjemme med min familie i påsken. Så man kan vist ikke sige, at min påske den har været specielt begivenhedsfuld. Der er faktisk ikke sket noget. For at være ærlig, der er ikke sket en skui. Så vi var hjemme med Tobias' forældre i går til noget hygge påske halløj, men ellers nej, så har der ikke været noget at råbe hurra for. Jeg håber, I har haft en helt fantastisk påske og haft nogle gode fridage fra skole eller arbejde, hvad du nu laver. Så det er nogle gange har man bare brug for noget i livet, som gør, at man får lov til at slappe lidt af, fordi det hele kan godt blive en lille smule stressende hele tiden, synes jeg. Her der kommer den der ekstra tilbygning, jeg snakkede om, og jeg synes, den passer rigtig godt ind. Jeg ved godt, at det er måske lidt mærkeligt at lave en tilbygning bare sådan lige pludselig. Men det var egentlig, fordi jeg synes, jeg havde noget grund at gøre godt med. Og så synes jeg, at det ville passe fint med at have en tilbygning der. Jeg har valgt at kalde det her et fritidshus, fordi det kunne godt være et hus, man bare sådan tager på ferie i, måske. Hvor der ikke bliver... Der bliver ikke lavet det vilde. Det er der, man slapper af og får tingene til at gå sin gang. Og ja, så har jeg valgt, at der skulle være en form for en lukket terrasse, men stadigvæk åben, men lukket alligevel. Og det blev også vældig godt, synes jeg. Jeg havde lidt problemer med vinduerne egentlig, fordi jeg tænkte, jeg ville godt have, at det skulle være lidt moderne og åben og sådan. Så for mig, der blev vinduerne et problem, kan man vist godt sige. Det var ligesom det, jeg ville sige om det. Så en masse sten for ligesom at give stedet et landskab, så det hele ikke bare var fladt og kedeligt at se på, så valgte jeg at sætte en masse sten ind og få lidt ud af det. Så valgte jeg også at få... Der er mange terrasser i det her hus. Der er tre, faktisk. Så jeg valgte at få lavet en terrasse heromme bagved, for at få noget mere karakter ind. Og for at give huset nogle muligheder for noget forskelligt, for så det ikke bare var
et sted. Så hele grunden er simpelthen benyttet, kan man godt sige. Og så kan jeg rigtig godt lide i Oasis Springs at køre i de her lidt mere sandfarver med husets ydre og sådan. Så yes. Lidt springvand kommer der også til at være, for jeg synes, at det her var et hus, der godt kunne bære, at der var nogle springvand at gøre godt med. Så der kommer helt tre styks for at give liv og kærlighed til det hele. Den brillede mig lidt. Det endte med at være fint nok, men jeg synes, det var lidt sjovt bare at have en kugle med vand, og så var der ikke rigtig noget vand. Men det her område her, det bliver sådan et lille kunstnerområde. Det bliver et sted, hvor man kan male og få sin kreativitet til at flyde med forskellige dejligheder. Jeg ved ikke, jeg forestillede mig, at det var en kreativ simmer, som boede her, som godt kunne lide naturen og male efter, og bare nyde det gode vejr, som altid er i Sims. Så kan jeg rigtig godt lide de her nye stole fra Jungle-eventyr. Jeg synes, det passer rigtig godt til at være udendørs stole et eller andet sted. Og så sætte lidt pynt på tingene, synes jeg da også godt, man kunne få at give det lidt mere kant. Og den der, hvis man gør den helt lille sådan, så er den mega nuttet at se på bordet, synes jeg. Det eneste, der manglede her om bagved, det var ligesom et lys for at lyse det hele op. Jeg ville have sat de her stenlys, men så tænkte jeg, ja, de passer ikke helt ind, og det er som om, der ikke rigtig kommer nok lys hen ved stafeliet. Og så kom jeg til at støde på den her, og så tænkte jeg, ved du hvad, det er noget, som lyser stedet rigtig godt op, så det går vi med. Derudover så kommer selvfølgelig også et grillområde, og det skal der jo næsten være et grillområde. Ellers så er det ikke helt rigtigt. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har glemt at sætte det tilbage til dag, men det er fordi, jeg følte, ligesom, jeg havde nok lys til at se, og I kan selvfølgelig også godt se, hvad der sker, men det er et sted, hvor man kan sidde og få noget god mad. Det var fordi, jeg ville placere mere lys. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Der går vi tilbage, så kan vi se, hvad vi laver igen. Her omme bagved, der synes jeg, at der skulle... Altså, man har en rigtig god udsigt her om bagfra. Så jeg synes ikke, at jeg ville gøre det vilde. Bare placere en bænk. Placere nogle plantekasser, så man muligvis kunne have sin egen afgrøder. Nogle få, men effektive afgrøder. Og så prøvede jeg at få en parasol ind, og jeg prøvede for ligesom at få den til at se sådan okay ud, og der var den egentlig fin, men så gik den ind i huset, og så kunne jeg ikke få den til at være der, og sige, så kan det også bare være lige noget. Så en potteplante. Og så tænkte jeg, ved du hvad, vi hænger nogle planter på væggen, for ligesom at gøre det her område her om bagved lidt mere fancy. Og så tænkte jeg, at det her hus, det er for begroet nødvendigt til at ikke at være begroet udvendigt også. Hvis det giver mening. Jeg ved ikke, om det giver mening. Det håber jeg lidt, det gør. Men jeg vil rigtig gerne have noget begroning i huset her. Så jeg begynder at sætte en masse planter på et tidspunkt. Men nu prøver jeg lige af med nogle vinduer her, og jeg synes faktisk, det var rigtig flot at sætte. Jeg ved ikke, jeg synes, det passede rigtig godt til. Men så var det som om, jeg ikke rigtig kunne få andre vinduer til at passe. Og det irriterede mig faktisk rimelig groft. At det var som om, der ikke rigtig var andre vinduer, som passede ind. Så jeg går lidt med de her nye vinduer, indtil jeg så finder ud af den. Hvad det hele, det bliver simpelthen for åbent. Det er jo trods alt et hus, der også... Man skulle også gerne kunne bo i det, ikke? Så for mig, der blev det for åbent, hvis man kan sige det. Bare med et hul ud, så vi ændrer det. Og som sagt, så havde jeg mange problemer med at finde ud af vinduer, men jeg starter med dem her, og de passer egentlig også rigtig fint. Det er slet ikke det. Det ser rigtig fint ud. Jeg har også ændret døren her. Men så kommer jeg ligesom herhen til det her stykke, og så tænker jeg, ved du hvad, der passer de vinduer altså bare ikke ind til at få sådan en åben, frisk fornemmelse. Så jeg går med de moderne vinduer, lige pludselig sletter alt, og tænker, ved du hvad, nu kører vi moderne vinduer hele vejen rundt om det her hus, så der kommer noget lys ind, som om det er, altså det er et meget åbent hus, ikke?
hvis du forstår, hvad jeg mener. Så det er det, jeg kommer til at gå med, for jeg synes ligesom, det gav mere mening, at det var mere åbent. Og selvfølgelig skal vi også have nogle ting til at holde terrassen med, og jeg vil rigtig gerne også gøre den der del sådan lidt overdækket, så det får vi selvfølgelig gjort. Jeg synes altså, det ser godt ud. Det gør det. Og her finder jeg ud af, at jeg vil da egentlig gerne have nogle planter sådan til at få det til at se lidt mere begroet ud. Så jeg ender med at hænge nogle af dem her rundt. Sådan. Og det ser egentlig, jeg synes, det ser godt ud. Ret mig, hvis I ikke synes, det ser godt ud. Jeg synes, det endte med at se faktisk rigtig godt ud. Så det ikke, så det hele ikke var sådan, at det bare er, du ved, planter. Så ville jeg hellere gøre det lidt begroet. Kan jeg rigtig godt lide, så der stadigvæk var den der moderne feel af det, men alligevel lidt overbegroet. Som om det ikke blev passet helt på. Og så alligevel, ikke? Hvis I forstår sådan en lille en. Indvendig, kan I huske, jo, jeg vælger at gå med sådan en grønlig farve. Jeg har aldrig rigtig lagt mærke til den grønne der før. Og jeg synes egentlig, den var fancy. Og jeg kunne rigtig godt lide den. Så finder jeg ud af, at det her hus, det er egentlig en meget sjov layout, der er på det her hus. Meget lille WC, som jeg så også finder ud af, der kan jo ikke stå noget inde på det WC der. Altså, der er jo knap nok være et bad. Så jeg vælger faktisk at lave to hoveddøre i sidste ende. Jeg laver en hoveddør til køkkenet og toilettet, og så laver jeg en dør til stuen, eller nej, ikke stuen, til soveværelset, som også kommer til at ligge heroppe. Og jeg kunne nok godt have byttet lidt rundt på det og sagt, jamen jeg vil ikke have soveværelset heroppe, men det var ligesom der, jeg synes, det var pænest at sætte det. Så prøver jeg at sætte de her plader heromme bagved, for ligesom at få det til at se ikke, altså så køkkenet ikke bare har noget ud af det hele. Så der er noget til at skærme køkkenet af. Så tænkte jeg, at vi har ikke nogen spisestue, så spisestuen den bliver udenfor. Og det synes jeg egentlig også var okay, nu når det er sådan et rart hus, som det er. Og så sætter vi faktisk en dør lige der, for at kunne komme ind til soveværelset. Og det virker, skal jeg lige hilse at sige. Det hele det virker, jeg har testet det. Fordi jeg var sådan lidt i tvivl om det overhovedet ville virke. Men det gør det. Og jeg må sige, at det her soveværelse, det er nok en af de soveværelser, jeg synes er pænest. Selvom det er rigtig småt, så formår det at se rigtig stort ud, fordi det har det her, alle de her vinduer omkring sig. Så man får følelsen af, at rummet egentlig er større, end det er. Og der kan man også sidde og slappe af, hvis det er det, man har lyst til. Selvfølgelig skulle der noget mere lys herinde, fordi det hjælper ikke, at der ikke er nok lys. Så det får vi selvfølgelig også sætte ind. Og så kommer der selvfølgelig også nogle vind eller nogle gardiner ind, så man kan trække lidt for, hvis det er det, man føler for. Så vil jeg prøve at ændre hoveddøren, fordi jeg synes, ligesom, den er for mærkelig, og så bliver jeg enig med mig selv om, nej, vi beholder den. Vi beholder sådan, som den er. Og køkkenet er ikke meget mere end det, du faktisk ser her. Det er køkkenet. Og så er der selvfølgelig badeværelset, som også virker. Som sagt, jeg har testet det hele af. Det hele det virker. Selvom det hele ser en lille smule cramped ud, så virker det faktisk. Og det synes jeg er mega godt, at det gør. Det passede bare så meget bedre med, at det var sådan et lille badeværelse, end det var sådan et kæmpe, gigantisk badeværelse. Så jeg kan rigtig godt lide det her hus. Jeg ved ikke, hvad der er med det her hus, men for mig kan jeg rigtig godt lide det. Så finder jeg ud af, at der måske ikke helt er plads nok til en brugskabine, så man kan komme ind. Og så tænker jeg, hvad gør man? Få tænkt lidt over det, prøve at få det vendt, og tænker, nja. Og så tænker jeg, ved du hvad, vi laver en diagonal i stedet for, så man kan komme ind på. Og det fandt jeg jo så ud af, at det fik det hele til at fungere. Får en vasketøjskurv, der er hen i hjørnet. Og så får vi nu lidt planter
igen, jeg kan godt lide planter. Så vi sætter nogle planter, og så sætter vi billedet derhen i stedet for at give det lidt flere. Lidt flere, tror jeg godt, jeg vil kalde det, ja. Så det er det, jeg har valgt at gøre. Herhenne, så tænker jeg, at det var der stuen skulle være, som om, at det er ikke der, du opholder dig mest, faktisk. Og så måske alligevel. Jeg ved det ikke. Jeg tror godt, det kunne være der, man opholder sig mest, faktisk. Så stuen kommer til at være her, og det kommer til at være en lys stue uden det vilde hulumhej. Ja. Lidt lys. Levende lys kan man altid lide. Og måske en lidt mærkelig indretning med noget gammeldags og noget nyt og sådan. Men jeg kan godt lide det. Jeg synes, det giver det hele karakter et eller andet sted. Så det er sådan, stuen kommer til at være. Der kommer også til at være et garderobeskab, så du faktisk kan skifte dit tøj i stuen, hvis man kan sige det. Fordi der er ikke rigtig plads til et garderobeskab i soveværelset. Så jeg synes egentlig, det passede fint med et der. Og så kommer der også til at være nogle andre patienter her, de nye fra junglepakken, som jeg synes passede rigtig fint ind, for ligesom også at give lidt privatliv. For det ligger lige ud til vejen, det her. Og der synes jeg, der skulle være lidt privatliv at komme efter. Så ja, det er faktisk det. Så skal vi til nogle billeder. Og jeg synes selv, hvis jeg selv skal sige det, at det er blevet rigtig flot. Så her har vi den bagerste terrasse. Vi har WC'et der. Ja, så lille WC, men et funktionelt WC. Så har vi køkkenet, som heller ikke er det vilde at snakke om, men man kan jo altid selv gøre noget, hvis man synes, det er for blænt. Så har vi soveværelset og elsker lyset, der kommer ind der. Det ser så godt ud. Så har vi indgangen, de to indgange og spisestuen, som så også ligger der. Så har vi stuen, hvor der lige er et par simmer på besøg. Ja, sådan er det, når man har simmer, der lige skal teste det hele. Men som I kan se, så virker det, og det er jo meget rart at vide. Så har vi indgangen til selve huset med et lille springvand. Og så har vi, poolområdet og hovedhuset, hvis man kan kalde det det. Lækkert. Og så spiseområdet med en grill, selvfølgelig. Det var aldrig gået uden en grill. Og så har vi det kunstneriske hjørne, hvor du kan udfolde dine kunstneriske talenter. Og så har vi det lille tilbygningshus, som også står der. Og det er ligesom om, at de der, de ikke rigtig rammer, men sådan er det. Og så har vi selvfølgelig et billede ind af haven også. Og så har vi fra fronten af og ind. Så jeg synes primært, det blev rigtig godt. Og så har vi selvfølgelig også poolen. Vi skal selvfølgelig også have et billede af poolen, som er her. Og ja, jeg synes, det har været rigtig godt, men jeg håber, I får en rigtig god morgen, middag eller aften, og så husk at se med i en anden video i morgen. Indtil da, pas på jer selv. Hej hej!